I dag der skal vi lave hjemmelavede grillpølser. Og den metode jeg vil vise jer, det er den absolut billigste metode at gøre det på. Hvis man ikke lige gider at gå ud og investere i en pølsestopper til i hvert fald 1000 kroner, og man bare lige skal prøve at eksperimentere lidt med det derhjemme. Det du skal bruge, det er en sprøjtepose. Du skal bruge en blender. Stavblender kan også godt gå i det her tilfælde. Så skal du bruge kød. Jeg har brugt kalv og flæsk. Gerne med lidt fedt i, så man ikke får sådan en tør pølse. Og så har jeg valgt at lave min med ost, saltede tomater, timian og så selvfølgelig salt og peber. Så skal du selvfølgelig også bruge nogle svinetarme. Det er det absolut nemmeste at gøre det med igen, for lammetarme de bliver for små, især til sådan et projekt der. Derudover skal du bruge noget isvand, som vi skal bruge til vores bindefars, som gør at pølsen får en helt rigtig konsistens, og den hænger ordentligt sammen. Jeg kunne godt tænke mig, at den vi laver nu, det bliver en lidt grovere en, så derfor så tager jeg kun halvdelen af kødet og laver bindefarsen på, og så rører jeg resten i til sidst. Så vi tager simpelthen halvdelen af kødet nu, cirka et halvt kilo. Ned i blenderen der, bum. Og til et halvt kilo kød, der skal du bruge 1 dl isvand. Det kommer vi ind med det samme. Og salt og peber. Så kører man. Det larmer lidt. Og så kan man se, at farsen den er begyndt at binde, den er blevet mere fast i det. Lækker, cremet. Og når man har kommet osten i, så tager man til timian også. Og vil man ikke have stilkene, det er grunden til, at vi ikke står og hakker det. Så får man stilkene med, de er bitre nemlig, at det dur ikke. Tager sådan en timian, så tager man fingrene på og plukker. Plukker simpelthen den varme her. Bum, bum, bum. Og jeg ved ikke om jeg fik det sagt det før, men grunden til at man bruger isvand i sin bindefars, det er simpelthen for at holde temperaturen ned. For hvis bindefarsen bliver for varm, så emulgerer proteinerne, og så bliver det noget, det bliver sådan helt gummiagtigt, når man tilbereder det, og det vil vi gerne undgå. Og når man så har gjort det, så rører man det selvfølgelig sammen igen det hele. Ost, timian, saltede tomater, salt, peber, bindefars og det grove kød. Og så er det sjove kommer, nemlig at få stoppet sin fars i sin tarm, som det hedder. Og til det skal vi bruge sprøjteposen. Folder lige ned, så man ikke får noget fars på ydersiden. Så har man simpelthen bare med graven. Og får fyldt ned. Der skal også være plads til at trykke lidt, så man skal gøre det over 2 gange. Sådan der. Og så tager man sin sprøjtepose og laver et lille hul ud i enden her. Fordi ellers kan man ikke få luften ud, og så får man aldrig farsen ned. Så kører man simpelthen bare sin fars ud. Sådan der. Jeg kan bruge lidt større hul, for ellers kommer der aldrig noget fars igennem. Der. Sådan der. Så tager man sin svinetarm, og tarmen de skal ligge i lunken vand, så udvider det, så er det nemmere at arbejde med. Så tager man dem og folder ud på fingeren, så man ligesom kan finde åbningen. Folder ud. Kører vand igennem. Og så sætter man den simpelthen bare på enden her. Sådan der. Det man så skal gøre,
det er, at man bare skal trække så meget man overhovedet kan på her. Og når man synes, man ikke kan få mere på, skal man bare tage den af, hvis man har fået sådan en lang en, som jeg har. Ja. Så trækker man ud, finder en knude. Vent med at skære enden af det til sidst, fordi ellers kan knuden godt gå op. Så trækker man den på, så det så helt stramt. Så holder man igen her på tarmen, så man er sikker på, at farsen kommer til at fylde hele tarmen. Og lige snart man har fået, ja, så går det hurtigt. Så den der. Det var den der. Så tager man igen. Lige jævner det lidt ud. Lige tyk over det hele. Stram. Finder en knude i den anden. Sådan der. Skær af, så man ikke har overflødet. Og så har man simpelthen fået lavet selve pølsen. Det man gør nu, men nu er jeg her, det er at man drejer det af, som man siger, tager simpelthen bare fat og trykker ind. Og så drejer man rundt. Tommelfinger her. Og igen. Hver anden skal man dreje af. Sådan her. Så er man sikker på, at de bliver hele. Tykke, gode, faste. Sådan der. Så har vi lavet 5 gode. Det der skal ske nu, det er, at man siger, at man koger det 1 minut per millimeter tarmen af. De er de der 28, så de skal koge i 28 minutter. Så er pølserne stået i en halv time, som de skulle, og nu er de færdige. Så nu skal de bare op i vand, og så skal de på køl. Og når de er helt afkølet, så er det klar til grillen. Og som det er her, der kan de i hvert fald holde sig en uge. De kan også sagtens fryses ned. Nu er der godt nok ikke så mange, men muligheden er der. Så velkommen